Jo, det Mesa. Her er lige en memo op fra. Preusserne har fucking mange soldater, ja. Så når du synes, at mosten bliver for stor, så skal du bare sige, glem det, og sige til dine homies, at de skal bounce op til Fredericia. Hey, Lundefyren. Okay. Gutter, fuck man. Vi bliver nødt til at skride op til Fredericia. De har jo sygt mange soldater, og vi har ikke en chance. Jeg ved godt, at Dannevirke er det shit, men det er for risky, når de kan komme op på siden af vores frontforsvar. Vi er derfor nu. Dimesa, hvad sker der, G? Du kan ikke bare bale Dannevirke. Den har altid haft vores ryg. Hvis du ikke kommer til mit kontor inden for 2 dage, så smadrer jeg dig, og vi finder en anden dude til at tage din post. Du kan sagtens være blevet ved Dannevirke. Jamen, der var så mange soldater, og du ved, Dannevirke, det er frontalforsvar, og de... Prøv med det, Dannevirke er vores, et og andet. Ja, men vi havde ikke en chance. Vi blev nødt til at... Ja, masser af chancer, det mener jeg. Vi har et frontalforsvar. Ja, lige præcis. Er du med? Vi havde ingen chancer. Dannevirke er et frontalforsvar. Og når fjenden kommer op på siden af os, og vi intet flankeforsvar har, så har vi ikke nogen chance, og de var virkelig også overlegne med alle de soldater, og vi var ingen. Jeg klarede det, Mette. Vi tager kæmpe for Dannevirke. Dannevirke er en del af vores fædreland. Soldaterne skal døde for Dannevirke. Du sælger posten, Mette. Ud af mit kontor! Vi bliver nødt til at... Ja, masser af chancer, det mener jeg. Vi har et frontalforsvar. Ja, lige præcis. Er du med? Er du med? Er du med?